Okay. Der må være én ting, som hvis folk spørger dig, hvad er det, du laver, når du rejser rundt med Anna? Hvad siger du så? Jamen, vi prøver at vise folk, at der er en vej for landbrug. Der er en måde, man kan dyrke jorden på, som ikke udpiner den, og som gør, at vi for eksempel kan drikke kaffe om 30 år. Det er rigtigt. Og hvordan får vi alle de andre med? Hvordan får vi alle med på det? Det er jo forhåbentlig, at de kan se, at det ikke bare er en fiks idé, men at folk de går ind i det og kan mærke, at det virker ikke bare for kloden, men også for deres forretning. Altså de landmænd, vi har besøgt. Ja, enig. Og det er jo eksemplets magt, som jeg synes, vi har... Så vi har lavet eksempler. Vi har vist eksemplerne. Vi har vist eksempler i hvert fald. Lavet dem, det er nok at tage munden fuld luft. Velkommen til Elfenbenskysten. Vi er cirka 3,5 times kørsel fra millionbyen Abidjan, også kaldet Vestafrikas Paris. Der bliver ikke meget Paris over den her film. Vi er nemlig rundt forskellige steder i verden og ser på tiltag, som kan takle klimaudfordringerne. Og dem er der jo mange af rundt omkring i verden, men hvert land sine udfordringer og hvert land sine løsninger. Det var i hvert fald den bedste. Det var i hvert fald den bedste af dem. Den var god. Den er god. Den er der. Hvis du er glad. Jeg er så glad. Den er Hvis vi hver gang vi har taget et take, der virker, skal til at high five, så bliver det bliver lang optagelse. Jeg synes ikke, der har været så meget, der har været så godt. Det er også første gang. Det er jo sådan en helt andre udfordringer her, end i Honduras, hvor vi var for et år siden. Eller i Danmark, eller i USA. Ja. Altså, det er som om, at det er første trin på stigen, ikke? Altså, det var det måske største trin, nemlig fattigdomsbekæmpelse. Ja, præcis. At det er der, at hvis vi sætter ind og siger, nu skal vi skabe en regenerativt, bæredygtigt landbrug, så er det absolut vigtigste, at vi starter med, hvor den største udfordring er, og det er fattigdom. Jo, for det er jo lidt svært at kæmpe med fattigdom, og så lige tænke på at omlægge sin produktion også. Jamen, ja, for det er primært det der med, at de tiltag, du skal tage, som handler om ikke at plante lige så mange kakaotræer det samme sted, ikke bruge pesticider osv. Det er alt sammen noget, som sådan på kort sigt måske man lige tænker, så får jeg måske ikke lige så meget ud af det som ellers, men det gør du på lang sigt. Så de der sådan gode, klimavenlige tiltag kommer til at skabe en fordel også for bønderne. Men det er bare ikke noget, du kan sætte i gang, uden ligesom at give dem et godt skub. Nej. Gennem kontante incitamenter. Og det er jo det, der er spændende ved at være her, at man kan se det konkret. Ja. I stedet for at læse en rapport, hvor man slet ville gøre så lækre. Fedt. Så er det jo lidt vigtigt, at man kan se, at der faktisk sker noget. Enig. Ej, hvor er vildt, mand. Så palmer, og så kommer vi ind i kakao. Aha. Wow. Nej, den er helt varm. Den er helt varm, ja. Det er fantastisk. Ej, det smager godt. Very good. Give me more. It's milk chocolate. Oh, it's so good. Er det virkelig godt? One more. Should I just throw them, or? No, you will go and dry it, and after you can taste them. Hun tør dem, og så efter noget tid, så kan man smage en KitKat, hvor jeg har haft en chokolade i munden. That is our KitKat start. Yes, it is. It must be hard for the farmers not to eat it all the time. Because we need money too. Yep, So of course. If you eat everything in the farm, you will not give our KitKat. You know, our KitKat so sweet from the farm to the final product, our KitKat. Yes, exactly. Altså ret eksotisk det her, ikke? Hvad var det, du sagde med de 30%? At 30% af den samlede CO2 i verden stammer fra fødevareproduktion. Så der er ikke noget at sige til, at vi bliver nødt til at takle lige præcis den sektor. Er vi ude på landet nu?
Hvad mener du? Det er vi. Vi er langt væk hjemmefra. Skal vi lige prøve den igen? Du sagde der. Så tager jeg lige min sukkerrej. Men det gør også, han er sådan lidt... Nej, det gør jo ikke noget i et. Han er sådan lidt... Nej, det gør ikke noget i et. Lidt Brian-agtig. Du var da god. Ikke? Lidt Brian-agtigt. Ja. Det skal jeg ikke være. Altså Brian Lykke-agtig. Ej. Det er hvis du synes. Det er fedt, han er sådan lidt Brian-agtig. Brian, prøv at komme. Ja. Prøv at se her på Isos telefon, så kan du se her, at når din kone eller farmand selv har lavet en af aktiviteterne, som at sende børn i skole eller plante et skyggetræ eller noget, så kommer der med det samme sådan en her besked ind, der siger, du har modtaget 3.795. 32. Ja, så det er det samme som en $50 cirka. Og det er det der med, at pengene skal komme ind nu. Du kan ikke vente et par måneder for at få det ind, som du fortjener. Simpelthen. Men det er jo også utroligt motiverende at se med det samme. Ja. At det ligesom er og det, bogstaveligt talt payoff. Og det er ikke for dit salg, vel? Det er for nogle af de andre aktiviteter, du gør, som er gode for høsten og for samfundet. Ja, det er hele taget. Det er cool. Merci, monsieur. Merci à vous aussi. Merci. Merci. Gjorde hun lige sådan her? Du har snakket meget om, du har faktisk talt mig et øre af, omkring, hvor vigtig uddannelse er i et land som Elfenbenskysten. Og det er det selvfølgelig primært for at skabe en mere bæredygtig fremtid for børnene og for familierne. Og derfor er det så mega vigtigt, at de skoler, der er her, at de har ordentlige lokaler, bøger, en kantine, en kok, har vi set. Altså, at vi får støttet op omkring strukturerne, så det er et godt sted at være. Så vi sikrer os, at forældrene får sendt deres børn i skole. Så bare lige så selv jeg forstår det. Altså, i stedet for kun at støtte produktion, høst hos en eller anden farmer, så støtter man ligesom, at der er mulighed for, at børnene kommer i skole. Der er mulighed på skolen for at få et måltid mad. Præcis. Så børnene også har lyst til at komme i skole. Ja. Samtidig med, at deres forældre kan koncentrere sig om marken eller den lille shop. Sender du dit barn i skole, så får du også kontanter i hånden. Så på den måde ligesom at hjælpe samfundet med at blive bygget på alle områder. I den skole her, at 80% siger alle børnene, deres forældre er kakaofarmere. Ja. Så alt, hvad der bliver gjort i forhold til skolen, det kommer jo til at gøre godt. Men det er jo også det der med at se, som du siger, holistisk på det, i stedet for at se på, vi har et landbrug, så skal vi i gang med det fra barns ben, i stedet for så at se, hvad giver mest mening for familien, det er, at børnene bliver uddannet. Og vi har et ansvar for familien og for hele rutinen. Man kan høre noget. Bonjour! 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 Ça va? Ah, ça va bien. Ja, ça va bien. Ah, oui, oui. Ah, ça va bien. Vi er 1.500 meter op i bjergene, og vi skal se en stor kaffeplantage, som er en del af det her afskovningsfri projekt, som Nestlé har igangsat i Honduras, hvor vi skal sikre os, at der dels bliver plantet en masse skyggetræer, som beskytter kaffeplanterne, men også sikre, at der ikke bliver fældet nogen træer, ikke? Som er unødvendigt. Og Honduras her har vi lige snakket med nogle lokale om, at det bliver varmere og varmere, og der kommer mindre og mindre regn. Det gør det, og ligesom med alt muligt andet, så konsekvenserne for det globale syd er bare gange 10 i forhold til op hos os. Vi går og brokker os over de forandringer, jeg ved, der er, men det er altså voldsomt her. Derfor er det vigtigt, at vi får skabt endnu stærkere klimaforandringsresistente planter, og det hjælper den regenerative transition med. Når man dyrker f.eks. kaffe eller kakao efter regenerative praksiser, så er det jorden, man har i fokus, og det er jordens sundhed.
Og den får man opbygget ved at have mere organisk materiale tilført jorden. Man sørger for ikke at bruge kunstgødning, men bruge lokale kilder af organisk materiale. Det kunne være fra lokale dyrehold. Så får man også forbedret strukturen i jorden ved at tillade for eksempel regnorme, andre orme og andre organismer til at arbejde til at leve i jorden. Så man sørger for at ikke forstyrre jorden så meget, som man gør i konventionelt landbrug. Samtidig så har man opbygget en masse levende væsener, det vi kalder mikrobiotaen i jorden. Det er bakterier, det er svampe, som faktisk er med til at hjælpe planternes rødder med at optage næring fra jorden. Jeg tænker, vi skal løbe med dem. Vi skal lige hen og se det her nursery. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men hvor du planter dine planter. Dine skyggetræer, som jo er sindssygt vigtigt i forhold til at beholde en bæredygtig kaffedyrkning. Hvis ikke du får plantet de her skyggetræer, så visner det. Mauria, this name? Mauria sessiflora. Sessiflora. Sí. Tontolo. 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 That's even hard for me. Tú vas a tener el primer privilegio de plantar un árbol en peligro de extinción en Honduras. He said you're going to have the privilege. You're going to be the first one to plant a tree that is endangered. So that is... Okay, it's an honor. Ser vi ind til næste 20-30 år i kaffeproduktionen, så ser vi meget store ændringer i, hvor vi har områder, der er egnet til kaffe. Det er sådan, at klimaændringer typisk rammer hårdest omkring ekvator, omkring nordpolerne. Så langt den største del af produktionen af kaffe, men også kakao, mange andre afgrøder, det foregår jo i troperne, eller subtroperne omkring ekvator. Så der vil man have nogle større effekter fra klimaændringerne. Og det oplever kaffefarmerne og kakaofarmere allerede i dag. Ændrede nedbørsmængder betyder, at kaffehøsten bliver dårligere. Ændrede tørretider og regntider betyder, at blomstersætning ændrer sig, frugtsætning ændrer sig, og det mærker farmerne med det samme. Også selvom det ikke er noget ekstremt vejr, så de her små ændringer gør, at produktionen falder, og det går ud over deres indkomst i sidste ende. Kassurilan manki, Silinjärvi. Kassurilan manki, Silinjärvi. Järvi. Okay. Jeg er taget til Jannevirka i Kuopio. I Kuopio. Ja, vi er i Finland, og vi skal se på en regenerativ løgfarm. Jeg glæder mig. Altså nu er det her jo, det er jo bundfrossen jord, der er jo minus 6 grader i nat. Men vi kan jo se her, det er jo ikke bragt på den måde. De er jo bare for lov at, hvad skal man sige, at dø stille og roligt planterne. Ja, og så efter, at det er et år eller noget, så skifter du. Og så kan du rent faktisk så løg på dem. Men du skal hele tiden rotere, så du ikke det skal ikke være det samme, der hele tiden skal dyrke. Altså, der har ikke været løg her sidste år. Nej. Det har været solsikker, forskellige slags planter, vigge og så videre. Ja, præcis. Det ser vildt ud, ikke? Jo, så får du så lov at få næring dernede i jorden. Det her med at binde CO2 i jorden, altså, hvordan fungerer det? For eksempel her. Normalt, når du pløjer jorden, så frigiver du kulstoffet igen. Det bliver så lavet om til CO2 og så ud i atmosfæren. Men når du ikke pløjer jorden og lader den være, og faktisk også har dækafgrøder, som vi har her, så beholder du kulstoffet nede i jorden, som giver næringsstoffer til alle mikroorganismerne, så du får en sundere jord. Og det betyder så, at du har mindre behov for eksempel at sprøjte pesticider osv., fordi at naturen ligesom klarer det selv. Sådan lidt ligesom, jeg kan godt lide det der billede med suppen, at når man laver en suppe og lader den stå sådan og simre lidt, og bare lader den være, så er alle næringsstofferne i den. Og det øjeblik, du begynder at røre i den, så kommer det opad. Op i det hjerte. Ja, på samme måde er det i forhold til pløjning, og her der lader du det være.
Så en lækker jord. Er det ikke sådan helt tydeligt for dig, at det der, det må være sundt? Det der, det må være godt? Det er jo i hvert fald meget... Altså det er i hvert fald meget ny viden, og ja, meget logisk, at man jo ikke år efter år skal plante samme afgrøder, og så høste dem, og så gøre det samme igen. Det er den her diversitet, som er i planterne, at man ligesom 1 år eller 2 i træk laver en mixtur af alle mulige planter, og så har jorden lige fået lov at komme sig og fået liv, og så planter man så løg det 3. år for eksempel. Det synes jeg, der giver god mening. Præcis. Vi er i Finland. Vi skal i sauna. Og så kan jeg tænke på, at jeg lige fortæller en idé, inden vi gør det. Okay. Jeg synes, man skulle have... Det er jo fedt med det her regenerativt landbrug. Man kan få et lille markat på de varer, man køber, som er lavet regenerativt. Så kan man forbruge lige tage op. Okay. Og det er klart, jeg hører, hvad du siger. Det synes jeg ikke er det vigtige. Jeg synes ikke, det er dit ansvar som forbruger, at du skal gå ud og kende et nyt mærke, og så ved du, det er bæredygtigt. Jeg synes, at vi som producenter skal sikre, at landbrug bare er mere bæredygtigt. Så du ved, at du altid tager det gode valg. Okay. Hvorfor kigger du så? Jamen, altså, det lyder bare næsten for godt til at være sandt. Nej, fordi når vi er så store, som vi er, så har vi jo brug for, at hele verden bliver løftet. Men det kan også noget af det her, ikke? Altså, jeg nu mener at sidde her. Det kan det. Danmark kan noget. Jo, det er skønt. På nogle måder, så synes jeg lidt, det er det paradoksalt, at i Danmark er vi på rigtig mange fronter et foregangsland klimamæssigt. Vi har den grønne trepart, og vi har CO2-afgifter osv. Men regenerativt landbrug, der mangler vi en del. Og hvad vil det sige, mangler en del? Altså i forhold til lande, vi, som det hedder? Som vi sammenligner med os med ellers generelt. Ja, og altså hvis du kigger på antallet af landmænd i Danmark, tror jeg det er omkring 7.000, så er 50 regenerative på nuværende tidspunkt. Så der er jo noget at hente, kan man sige. Og jeg går ud fra, at du ikke mener 50 med 50%, men 50 styks. 50 styks. Ja. Regenerativt landbrug er jo en bevægelse, der ikke er startet i Danmark. Det kommer fra USA og Australien og Kenya. Mange andre lande, der virkelig har været fremme med regenerativt landbrug. Så vi er ikke first mover på det her. Men det betyder ikke, at jeg ikke tror, at vi kan blive det. Og at vi i Danmark faktisk måske kan accelerere det endnu hurtigere, selvom vi måske er lidt sænket af starthullerne. Det er også derfor, man siger, skal vi have en kop kaffe? Altså, så implicit skal vi på café eller et eller andet. Ja. Det kan jo ikke kunne det samme uden. Skal vi have en god snak, så er det også noget med kaffe at gøre, ikke? Tit. Så det vil være lidt ærgerligt, hvis ikke vi kan mødes her om 25 år og drikke en kop kaffe. Ja. Skal vi ned og have et godt glas varm mælk? Det er jo ikke... Nej. Det er ikke det samme. Nej, det er det ikke. Og hvorfor er det, at vi ikke kan få en kop kaffe om 25 år? Ja, det er jo fordi, der ikke er regenerativt landbrug nok rundt omkring. Det kan du godt gøre bedre. Ja, altså... Honduras. Klimaforandring. Ja. Ja, men altså, det er jo ikke implicit for alle. Nej, okay. Det er jo fordi, at vi har ødelagt jorden. Udspurgt her. Ja, men det er fordi, vi har udpint jorden så meget. Så vi kan ikke få den høst, vi gerne vil. I hvert fald ikke om 20-30 år. Lige præcis. Og det gider du gå med til? Nej. Godt. Det er derfor, vi laver det her. Godt. Skal jeg hente noget mere kaffe? Ja, tak. Mens vi kan. Ja, præcis. For de lukker den lidt. Nej. Hans Henrik, i forhold til klimaforandring, altså, hvordan kan du sådan konkret, hvis du kan, mærke det? Jeg kan mærke det på den måde, at mine afgrøder, de kan klare de ekstreme vejrudsving, der er i løbet af en vækstsæson. Det kan jeg se, det klarer de bedre.
Og det er det primære, jeg kan se i klimaforandringerne. Fordi man ikke har, undskyld udtrykket, pillet så meget ved jorden? Ja, og det er jo det regenerative system går ud på. Det er, at vi lader jorden så meget være, som vi overhovedet kan. Der er altid udfordringer, men vi lader den være så meget, som vi overhovedet kan. Og jo mere vi lader den være, jo mere stabil er den, og jo mere kan den imodstå de her ekstreme klimaudfordringer, som vi har. Er det lange seje træk? Ja, altså, jeg vil sige, det er jo, altså, i forhold til at opbygge kulstof og humus og sådan noget, så er vi et meget langt træk. Men i forhold til at få flere regnorme i jorden, som jo faktisk det er jo vores jordbearbejdning, det er regnorme. Altså, det kan du allerede se på 2 til 3 år. Fra at du går fra ingenting til du faktisk lader være. Der ser du en markant stigning i regnorme. Kan du finde nogen? Bestand. Det er jeg sikker på, at vi kan, hvis vi lige... Nu prøver jeg lige at hoppe herind. On the spot. Det er der jo lidt håb i, at det alligevel... Om det her med det lange spænd, og hvad skal man... Altså, at man siger 2-3 år. Ja. Er det sådan meget konkret? Det er en overskuelig fremtid alligevel. Simpelthen flere regnorme? Ja, ja. Og vi gider kun at være her, hvis jorden er i orden? Ja. Ellers er vi ude, du. Yes. Nu tog jeg bare lige et spadestik her. Ja. Se, så er de her. Og nu er det i første omgang, så er det faktisk ekstremt svært at finde det. Hop lige ned til ormene. Hvad du beder mig om? Jeg vil gerne have noget med dig. Hop lige ned. Hvor stor er hullet? Du kan også få lov at grave, Brian. Ja. Ja da. Det vil jeg gerne. Det må du gerne. Ej, hvor er det insta-worthy, det her. Du kører bare på. Jeg tager et større spadestik, end de fleste kan. Du kører til. Må vi så se. Du er en stærk fyr. Sådan der. Det er du der. Det er fint, det her. Prøv at se der. Fandt du? Der er der en regnorm her. Det er der også. Hvor er det et godt tegn, Der er base der, dog. Prøv at se alle de her huller. Det er regnormgangen. Og det er det, der er med til at også kunne tage vandet. Prøv at se her. Det jeg enormt godt kan lide. Tag et spadestik. Er der struktur i jorden? Yes. Er der regnorm? Så er vi på rette vej. Yes. Altså, det er jo til at forstå. Ja. Altså, ja. Det kan selv jeg være med på. Se nu der. Se sådan en fin fyr her. Se nu alle de huller der. Ej, hvor er det sjovt. Apropos Insta-worthy. Sådan. Tak. Fornemt. Det er nogle kopper, hva'? De er meget fine. Vi skal nyde kaffen, mens vi kan. Skål i kaffe. Anna, vi skal jo have en anden form for wrap-up. Vi skal have en slutning på den her film. Du kører bare. Jo, men altså, vi skal jo finde på et eller andet. Nu når vi har rejst rundt, du har oplevet en masse, som du ellers ikke ville opleve. Ja. Hvad synes du? Og vi har ikke råd til sådan noget action og helikoptertur og sådan noget. Det vil du gerne lige have med her i slutningen, at budgettet ikke var helt okay. Nej, jeg synes... Noget af det, jeg har lagt mærke til, jeg synes er en kæmpe pointe, det er den dedikation og den, hvad skal man sige, at den måde at drive landbrug på er sådan meget en livsstil af dem, vi har mødt og snakket med. Ja. Og det synes jeg jo er meget inspirerende og mangler bedre ord, meget rigtigt i forhold til, at man jo producerer fødevarer. Så noget, der burde man altså fordi der er hjerte med. Og... Ja, det er jo det, vi alle sammen skal leve af, kan man sige. Ja. Så det synes jeg har været meget inspirerende. Ja. Jeg bliver så forundret og beundret over den passion og gejst, som de landmænd, vi møder, de har for virkelig at skabe en sundere jord, mere bæredygtig fødevaresystem. Men som afslutning på filmen kunne man jo også få lidt til kaffen, Anna. Ja. Skal jeg se, om de har en kage eller noget? Nu du siger det. Hvad? Nej, hvad? Hvad? Har du noget? Nej. Har du den nye KitKat fra Nestlé med? Skal vi da smage? Skal vi da? Må jeg gerne åbne? Rip it up. Okay. Du med, hvis vi skulle have et nyt skud. Nå ja. Det er for sent. Den virkede. Den virkede fint. Eneste problem med det nye KitKat, det er, at man ikke kan åbne det. Se nu der. Dansk landbrug om 10 år ser jeg har forandret sig markant,
og har taget rigtig mange af de regenerative landbrugsprincipper med sig ind i måden, man både uddanner og praktiserer landbrug på. Det er både i forhold til det her med afgrødediversitet, pløjefri dyrkning. Der kommer også til at være andre maskiner, der gør, at man kan have flere forskellige afgrøder og skovlandbrug. Så jeg tror, at det vil blomstre op. Det er sikker på, at det vil, fordi at vi har behov for, at jordene bliver sundere, at vi er mere klimarobuste, at vi opbygger mere carbon i jorden. Så alle de effekter, det har, det bliver en del af det naturlige store, almindelige landbrug i Danmark.